Hejsa, da Rabben han ikke har nogen stemme i dag, så har jeg fået lov til at være så heldig at trække en vinder blandt alle dem, der har deltaget. Og til at starte med vil vi gerne sige tusind tak til Galarian Dame, som har sponsoreret de kort, der ligger her, som I kan vinde. Så skal vi se, hvad den heldige I bliver. Det blev Gigo 4900. Så tillykke til dig. Så hvis du bare lige sender en mail til den, der står nede i beskrivelsen, så skal vi nok sende kortene afsted. Hej igen.